Her på Radio 24/7 Morgen er vi begyndt at eksperimentere med at hyre lidt uortodokse korrespondenter til at dække et helt særligt emne, der betyder meget for dem personligt. I forrige uge så hyrede du Kors Weistrup, Søren Villemos fra Weekendavisen, som krænkelseskorrespondent. Han rapporterede om alle de her krænkelser, som han ligesom er stødt på i det danske samfund. Denne uge har jeg hyret en mand, der hedder Thomas Tellner, som Radio 24/7's helt egen frygtkorrespondent. Thomas, han er ikke journalist, han er 47 år og fra Vestjylland, og så er han førtidspensionist. Og det, der er ved Thomas Tellner, det er, at han er helt vildt bange for den minoritetsgruppe, som vi taler rigtig meget om i øjeblikket, indvandrerne. Godmorgen, Thomas Tellner. Godmorgen. Du er med os ude fra det, vi denne uge kalder Frygt Danmark. Ja. Du bruger rigtig meget tid på at frygte og tænke på indvandrere. Du bruger også meget tid på at råbe vagt i gevær på de sociale medier. Hvorfor frygter du indvandrerne så meget? Jeg frygter den islamisering, jeg ser hele tiden i aviserne, og hver gang jeg åbner den. Nu er det med Føtex med skilt. Det burde være så ubetydeligt, det lille skilt. Men det er samme supermarkedskæde, der fravalgte at pynte op her til juli, der er supermarkedskæder. Mm. Fordi de skal have hensyn til de muslimer. Og det er kun det. Det er halalkød alle steder i stationer, i hæren, i sygehus, i børnehaver. Og det er svinekød, det er juletræer det ene sted. Det er det samme. Og så er Mohammed-tegninger, som vi ikke må tegne, som de selv har tegnet gennem tiderne, gennem historien. Og det er de afbildet i alle arabiske bøger og kunst. Og det er bare imamerne, der pisker en stemning op, for vi skal have noget respekt for dem. Og jeg har ikke noget respekt for muslimer, så længe de har den Koran. Den burde være forbudt i Danmark med alt det, der står inden om os vantro. Thomas Tellner, jeg pauser lige, for jeg har bedt om at finde sådan et par aktuelle sager, som du er bange for lige nu. Og jeg ved jo, du kom lige ind på den her Føtex-situation. Hvorfor er det, du er så bange for, at Føtex har oversat et skilt til arabisk i Sønderborg? Det er det, jeg siger. At, det er en efter det andet, vi skal tage hensyn til. Jeg har ikke brug for at se et arabisk skilt. De kan ansætte en tolk, der kan snakke arabisk, der kan vejlede dem rundt i forretningen, i stedet for, at jeg skal påduttes hele tiden noget. Og det er det med halalkød i institutionerne, og ingen julekrytmer. Og det næste, det bliver Dannebrogsflaget, der er forbudt, fordi der er kors i, ligesom de gør over Sverige i skolerne. Og det bekymrer mig. Ej, tror du virkelig det? Det ender det med det, hvis de bliver ved med den her måde her. Men det er bare småting, det er bare det. Det hele bliver så stort efterhånden, at vi skal tage hensyn til dem. Og de bidrager altså ikke noget i Danmark. Jeg kan ikke se, at de har bidraget de der sidste 40 år her. Der er ingen sportsmænd, der er ingen videnskabsmænd, der er ingen forfatter, der er ingen kunstner. Jeg hører ikke noget fra muslimerne her i Danmark. De lever et parallelt samfund og har intet med os at gøre. De er ikke med i nogen foreninger, og de er ikke med til... De kan også søge julehjælp, de holder ikke jul. Og hende Ølskin fra SF, hun skal ned med sine fætter og kusiner og handle stort ind. Vi andre har sgu ikke råd til at handle ind her i januar, fordi vi har holdt jul. De har fået julepakker og julehjælp, og de har masser af penge, de kan bruge af. Og de hjælper, de har et sammenhold uden lige, som vi ikke har, fordi det er ødelagt siden bistandsloven kom frem i 72. Men er det Özlem Cekic, du taler om? Altså, hun får jo en løn inde i Folketinget. Ja, det burde hun burde tige stille. Hun skulle være taknemmelig for at være i det her land. Hun har ikke råd i det her land. Hun har ikke dansk blod i årene. Hun skulle bare være taknemmelig og lade os selv klare det her. Jeg har ikke brug for de muslimer, der hele tiden pådutter mig en hel masse. Jeg skal tage hensyn til dem. Thomas Tellner, tiden er lidt knap, og jeg ved, du har en anden sag med til os også. Så inden blodtrykket det stiger alt for kraftigt, så lad os lige få den på banen. Hvad henvendt tyder du til? En anden sag, du frygter. Udover Føtex. Jamen det er, at nu bor jeg i Vestjylland, jeg bor i København. Det er, at jeg læser hver dag, at folk ikke kan gå på gaderne. Nu er en lastbilchauffør, han bliver overfaldet, og han skal ikke være deres kvitter. Og jeg selv blev overfaldet inde i København med 17 nogle indvandrere, fik stjålet 3.000 kroner, så jeg ikke kunne holde efterårsferie med mine børn. Og jeg læser om det hver dag, og hver weekend er der 3-4 knivstikkerier. Og hvis der ikke er weekenden, så er der mandagen. Og du hører kun en brøkdel af det, der sker. For folk de er frygt for de unge muslimer, så melder de det ikke. Og du kan læse alle politirapporterne i alle dele af landet, at der er problemer hver evig eneste dag. Og det frygter jeg. Thomas Tellner, sidste spørgsmål her. Er du racist? Nej, jeg er racebevidst, og jeg er realist. Thomas Tellner, vores frygtkorrespondent hele ugen her på Radio 24/7. Du er tilbage igen i morgen med to ting, som du frygter herude fra det, vi kalder Frygt Danmark. Tak fordi du var med os. Tak.